fornøjelsen at skulle introducere aftens konferencier. Jeg skal dog, inden vi starter, lige med at sige, hvem det er, I ved det jo, men jeg skal lige sige det, jeg sagde før. Det er, at DVD'en for Hit House-koncerten sidste år er udkommet, og den kan blive købt, den kan købes herovre efter koncerten. Der er ikke noget salg af merchandise under hele koncerten. Så efter kl. 8 kan I købe den derovre. I kan også købe CD'er og DVD'er med Space Makers, og Jørgen De Mylius, han har taget sine bøger med, som han vil signere. Det er hans forlægger Steffen, der står herovre. Ja, som jeg sagde, jeg skal introducere aftens konferencier, og det er vores allesammens Jørgen De Mylius, der går imod ham. Sådan, tak Holger. Ja, det er det eneste show, jeg nogensinde er med til, hvor den ene konferencier annoncerer den næste. Jeg har spurgt, om der ikke var nogen flere konferencier, så jeg også kunne få lov til at annoncere nogen. Det fik jeg ikke lov til. Til gengæld har jeg den store fornøjelse igen i år, og det er jo blevet en fantastisk tradition det her, at være med til et par af de her pigtrådskoncerter, hvor vi skal opleve grundrocken, som den var i nogen af nogen af os kan måske huske vores lidt yngre dage. Og der var det jo altså sådan, at grundrocken for alvor kom til Danmark lidt forsinket. Alle os, der havde lyttet til Radio Luxembourg og Radio Mercur her i Københavnsområdet, og så var det jo bagefter mig, der fik lov til at spille i efter skoletid. Vi kan huske den ulmende rock'n'roll. Og det er jo mange af de grupper fra dengang har jo bestået lige siden, men der er også andre, der er blevet gendannet, hvor de har fundet hinanden. Så kom der jo børn, og så var der så mange andre ting, hvor der var karriere. Og det passer perfekt på den første gruppe, der står parat her på scenen. For det var sådan, dengang der var der noget værre københavneri. Alle de grupper, der fik pladekontrakter, de var stort set fra København. Der var et par enkelte undtagelser, som Rocknalle og Baronets. Men de fleste af dem fra vest for Valby Bakke, de fik aldrig rigtig fat i det med pladeindspilninger. Til gengæld gav de masser af koncerter, og det ved jeg, at de her Space Makers, de har gjort. Og så fik de indspillet en enkelt plade, Mama Papa, som de også, jeg ved ikke om de spiller den i dag, det skal være en overraskelse, men i hvert fald så spillede de jo alle tidens hit. Og det er jo mange af dem, de stadigvæk har, og så har de den ekstra lille fordel, at de også selv komponerer, men i den stil fra dengang, så der kommer et par enkelte helt nye numre. Det er jo spøjst og dejligt for mig her, mange, mange år, mere end 50 år efter, at opleve, at folk stadigvæk kan komponere i den der vidunderlige grundrock-stil. De mødte hinanden igen efter 33 års pause, og det er altså 19 år siden. For længst har de fejret 50 års jubilæum. Jeg var selv med, var en der konferencier til dem. Det var en stor aften i Odense. Tag godt imod dem her. De kan deres kram. Det kan de virkelig. Deres to album, så det er underlige. Space Makers!